Okay, Simon. Katteangreb. Lige om lidt. An ally has been slain. Oh my god. Jeg kan slet ikke stoppe med at hæve. Jeg bliver nødt til at være main i den her, Simon. Bare køre blink og være hurtigt løb på hende. Okay, Simon, er du klar? Færdig, man! Okay. Jeg er klar igen lige om lidt. Jeg er i gang herude. Ja, jeg skal lige... Okay, nu kommer jeg. Og de ved slet ikke, jeg er her, mand. Jeg flyver bare tilbage. Så er det dumt, jeg kan bare komme på en fucking sporlag eller et eller andet. Og så bare hoppe i krøden på alle. Simon, hele lige. Hele lige ind på døren. Hele lige, Simon. Ja, den er på fuld nu. Heal! Nej, heal. Tak. Nej. Okay, så Simon, så må der trække igen. Nej, jeg har ikke vandet nok til at hoppe. Jo, jeg har. Så hun fuck dum i der. Det var sindssygt. Ej, jeg skal have noget livestream eller noget andet. Ej, det er mega irriterende. Jeg er ikke tæt nok på for at kunne få stacks på den der shard. Help! Attack! Help! Quiet. Attack! Quiet. No! An enemy has been slain. Simon, jeg bliver nødt til at prøve at snyde dem og hoppe om bag dem. Så driller jeg dem bare. Holder hele vejen tilbage.